ind og ud. Jo, jo, det ser sådan ud. Men prøv lige at se. Det er bare, det er jo bare sindssygt flot, det her. Hold da op. Det må man bare sige. Tager du den skorpion der? Yes. Den er død. Hold da op. Halløjsa, Svik her, og velkommen til endnu en omgang Modded Ark Survival Evolved her på vores YouTuber-server. Og ja, i dag der skal vi på eventyr. For en gang skyld, vi skal på eventyr. Vi skal ikke bare sidde og bage snobrød i basen, men vi skal sådan set på eventyr. Og se, om vi kan finde noget spændende at tæmme. Og jeg har inviteret Magnus med, for det er lang tid siden, han har været med, at trænge lidt til at lave et afsnit sammen med ham. Og jeg ved, at der er mange af jer, der kigger med, som rigtig gerne vil have, at Magnus er med. Det betyder også, at der godt kan komme en lille bit smule echo ind imellem, når vi snakker med hinanden, selvom vi gør vores bedste for at undgå det. Men vi sidder lige ved siden af hinanden. Og lige nu, der er han, der kan I se, han, lige nu, der laver han det, han plejer. Han ligger sådan set bare herinde og fædrer den. Sov, men han er ved at load spillet ind. Det tager lidt længere tid på hans computer, end det gør på min. Så han kommer ind lige om lidt. Og mens jeg venter på ham, så er det gået op for mig, at jeg jo har glemt et dyr fuldstændig. Jeg har fuldstændig glemt vores Alpha Tyranodon, som vi tæmmede for, jeg ved ikke hvor mange episoder siden. Hey. Og Emma B. også kom på. Hun havde lidt problemer med at komme på. Det er hvad vi skal invitere hende med i stedet for, så tage på en huletur. Det må vi lige finde ud af. Men vi skal have givet Alpha Tyranodon her et navn, og der var ikke så mange forslag, vil jeg sige. I hvert fald ikke lige i episoden. Jeg har siddet og kigget lidt, inden jeg gik i gang her, men jeg magtede ikke at kigge alle mine afsnit, der kom efter den her, gennem for at se, om der var flere forslag. Men det, jeg ligesom har lagt mærke til, det er, at røde, eller red, som det hedder på engelsk, det er i hvert fald noget, folk gerne vil have, at den her skal hedde noget med. Og der var en, der foreslog red line, og så tænkte jeg på røde line. Det kunne være sjovt, men nu er det en han, så jeg tænker, det er nok ikke så sjovt. Men vi skal i hvert fald have givet et navn. Og den skal selvfølgelig hedde Svik, fordi at den hører til her hos mig. Og den er noget med rødt. Jeg vil altså gerne have, at det bliver noget på dansk. Så bliver det røde. Og så bliver det Erik. Fordi det synes jeg bare lyder godt. Røde Erik. Så har du fået navn. Og ved du hvad? Nu skal jeg nok lade være med at glemme dig. Jeg har også... Han har fået nogle levels. Så jeg har boostet hans movement speed en lille smule. Han er jo mega awesome stats. Det er jo den her Tyranodon, vi skal flyve på. Og ikke de andre. Selvom Jetwing og eller Skodstats i virkeligheden også er nogle ret fede Tyranodons. Nu ved jeg ikke, om vi skal på Tyranodon, eller hvad vi skal, fordi hvis Emma Babe har lyst til at være med til et eller andet sjov og spas, så får hun lov til det. Men ellers så skal vi i hvert fald afsted på Hyggelig Mildelsen, som jo står og hygger sig derop, som han plejer. Mm. Og jeg har været ude og kigge lidt for at se, om jeg kunne finde noget spændende. Og det var ikke fordi, jeg fandt noget vanvittigt spændende, men jeg fandt i hvert fald et dyr, som jeg egentlig godt kunne tænke mig at tæmme, selvom jeg godt kunne have ønsket mig, at den var lidt højere level, end den, jeg fandt. Så jeg finder lige ud af, hvordan der var ledes, og får Magnus med, og så ses vi lige om et øjeblik. Og jeg er tilbage igen, og der er bare lige lidt problemer, fordi vi skulle lige, Magnus skulle logge på, men det var lang tid siden, han har været på, så han skulle lige opdatere en masse mods, og så har vi faktisk ikke tid til at optage det, vi ville nu, men vi har bestemt os for, at vi vil lave en fælles video. Emma, Magnus og mig, vi vil lave en fælles video, så det bliver det her. Men jeg kan lige nå noget andet, for kan I se den der hvide bandit, der står dernede og slås med en eller anden grøn en? Jeg tror, jeg skal prøve at finde iron til den der grønne der. Okay. Det kan godt være, fordi jeg skal lige have sikret, at tribesmanden han er væk. Og så skal jeg ikke lande. Jeg skal ikke lande, Svik. Hvor er tribesmanden henne? Vi skal have den der, fordi den tager vi med. Vi har bestemt os for, at vi vil prøve at hoppe lidt i noget hule. Okay, den spasser der fuldstændig ud der, hva'? Okay, den kan hoppe rimelig højt. Det havde jeg lige glemt. Lad os lige se en gang. Kan vi være i sikkerhed her? Så er der igen tribe-folk. De er da bare belastende, de der tribe-folk der. Det skulle bare lige være easy-peasy-tame, det her. Men det er det altså ikke. Han står dernede, kan I se? Det er sorte. Det er de sorte sataner. Skal vi se, om vi kan ramme dem heroppe fra? Nej. Hyggelig, Mildersen. Du er meget, meget hyggelig. Men så hyggelig er du heller ikke. Jeg ved ikke, om jeg kan ramme på den her afstand. Vi prøver. Jo, sådan, Svik. Den er nede. Og han er nede. Sådan. Begge tribe-folkene er nu nede.
Hvor er vores alfamantis-ting så hen? Den er dernede. Okay. Er der flere af dem? Okay, det her det er ikke så godt, hvis det er. Åh, der står også en der. Okay, det bliver svært at ramme lige præcis den. Det kan jeg godt se. Han får lov til lige at... Det ligner en alfa-tribesfætter, det der, gør det ikke? En alfa-mantis mod alfa-tribesfætter. Åh, den er ikke så høj level. Jeg så vil så gerne have den. Det kunne være mega nice at have sådan alfa... En alfa-fætter der. Jeg siger, den der fugl der, den er sådan... Den flyver bare... Den basker forvirret rundt. Okay, vi hopper ned. Vi nakker de her to her. Okay. Jeg ville selvfølgelig gerne have haft den, men det får jeg ikke. Men det er bare for, at de ikke vågner op, mens jeg... Okay. Skal jeg lige passe på, at den ikke, er han ikke for ramt på mig, ham der? Hvis jeg nu kan få taget ham her ud, så... Okay. Hvis jeg nu kan få taget ham der ud, sagde jeg. Uden at jeg bliver taget ud. Bliver jeg angrebet nu? Nej, jeg bliver ikke angrebet nu. De er i mega kamp dernede. Det er en lille smule vanskeligt, fordi Mildersen er en dejlig fugl, men han er altså også en lille smule stor og tung. Vi skal bare lige kunne have ham der. Se, og det er også fordi, han bliver slået tilbage. Ah, mis. Ah, mis igen. Kom nu. Jeg rammer ingenting her. Det kan være, jeg skal tage bronzen. Hvor mange kugler er tilbage? Jeg skal lige sikre mig. Så er den der. Så er den nede. Hvad så? Hvad vil I så? Okay, nu vil vi stå inde i bronzen. Ah! Det var det belastende, det her. Det er simpelthen belastende. Og jeg skal lige passe på, at Hyggelig Mildersen ikke lige pludselig bliver angrebet og synes, at han skal blande sig i kamp. Nå, lad os se en gang. Hvor langt er vi nu? Hvor har vi tribesfætteren der? Han står dernede. Åh, de... Ej, den blev besejret. Ej, hvor bittert. Ah, nå. Jamen, sådan er det jo nogle gange. Man kan ikke vinde hver eneste gang. Ingen alfa mantis til mig i dag. Øv. Mega øv. Nå, men så vil jeg bare tage hjem til basen. Og så vil jeg vente til, at vi har tid til at optage med Emma og Magnus. Hvor vi så tager ned i hulen. Øv, mega nitte dag. Nå, men det er der ikke noget at gøre ved. Så skal vi ikke sige, at vi ses lige om et øjeblik. Kan ja, ja. Halløj og velkommen. Vi har fået Emma ind i basen. Halløj. Halløj, Emma, og velkommen til min mega fede base eller noget. Og hvad sker der jo, lige tak. For din alfamantis her? Den har ikke engang fået et navn. Hvorfor har ikke et navn? Og det, er det Sirk? Er det ham, der er bagud det med navnet? Det tror jeg. Den ser flot ud ellers. Ja. Det vil jeg sige. Jeg var på jagt efter en her for et stykke tid siden. Den var en helt hvid. Den var godt nok kun level 100, men den var vildt fed. Men den blev altså desværre nakket af nogle tribes folk, så jeg fik den aldrig nogensinde. Det var lidt nedtur. Men det er meningen, at vi skal på huletur. Det er derfor, du har taget den her bandit med. Og så, var det faktisk meningen, at vi skulle have haft min søn Magluf med os. Men han gider ikke at være sammen med os. Nej, kan jeg så fortælle dig. Han har sagt, nej, jeg gider ikke. Jeg vil hellere sidde og... fede den for mig selv, så han sidder og spiller Ark på en anden server lige nu. men det forstår man jo ikke. Nej, det forstår jeg slet ikke. Sådan et godt selskab, som vi to er, så er det da bare med at være med. Men prøv at se her. Ja. Har du set min 1000-årsfalk? Nej. Er den ikke bare fed? Du må gerne prøve at hoppe ind i den. Jeg skal lige se en gang. Jo, den har set ud til at have masser af mad, så skulle jeg til at sige strøm. Så man bruger space for at flyve opad og se for at flyve nedad, ellers er det bare de almindelige knapper for frem og tilbage. Og holder du shift ned, så flyver den hurtigere. Okay. What? Den kan ikke skyde. Den kan kun flyve. Det er bare... Men den kan flyve under vand også. Nice. Så det er ligesom sådan lidt en ubåd rumskib-agtig. Ja, det eneste det er, når man forlader den under vandet, ikke også? Så stiger den langsomt op til overfladen igen. For jeg prøvede den. Jeg var ude at tæmme, nogle dyr. Men desværre, så synes jeg ikke, det er helt optimalt. Og hvis du må gerne prøve... Nu skal vi se, om piger de kan finde ud af at flyve et rumskib.
eller om de er lige så dårlige til det, som de er til at køre biler. kan du lande over på platformen? Jeg har lavet sådan et rødt kryds, så det skulle være nemmere. Og når du kommer ned og sådan ligesom er landet, så tryk på X for at få den sådan, du ved. Prøv at tryk på X. Sådan der. Yes, det ser faktisk meget godt ud. Det klarer du overraskende godt, det der, Emma. Der kan være 10 inde i den. Jeg kører også godt bil, så det kan være, det er sammenhæng. Det er det. Der kan faktisk være 10 inde i den. Jeg kan se, den har fået et level. Og den, nu kan hold den op. Nu kan den have 8.500 kilo vægt. Hold da. Så vi kan være 10 inde i den, og så have veje 8.500 ton. Og så kan vi tage afsted på tur, hvis vi skulle have lyst. Hvis vi kan samle 10 mennesker. Det tror jeg aldrig, vi kommer til at kunne herinde. Men. Nej. Så. Men jeg har forberedt en lille bit smule. Og du tager Alfa-banditten med, og jeg har bestemt mig for at tage Fenris med. Min 528 er den nu. Ulvebasse. Og vi skal herhen, hvor du kommer ned. Fordi jeg har lavet sådan en... der er to indgange til hulen. Vi kan flyve ned gennem vandet, men så kan vi ikke, det kan vi ikke rigtigt på de her dyr. Og så er der en nede for foden af klippen, er der faktisk også. Så hvis vi hopper herop, så har jeg sat en teleporter dernede. Den er altså også rimelig. Magnus har været ude og level den her op, så den er ved at være rimelig sindssyg også, den her ulv her. Så det er godt, den er godt nok stor. Ja, prøv at se den stats. Hold op. Jeg skal også lige se dine stats. Ja, der kan din altså ikke være med. 2.000 i liv. Ja, prøv at se, hvor meget liv den har. 140.000 i liv. Så. Ja. Men skal vi ikke bare trykke på E, og så se, om vi alle sammen kommer derned? Det skulle jo, vi gerne. Det synes jeg. Og jeg sætter mig straks op på den. Vi er fremme, tror jeg. Ja. Ja, hulen er lige foran os, for der er også en indgang her, nemlig. Og det, jeg egentlig bare forestiller mig, det var, at vi gik ind, og så slog vi alt ihjel. Jeg ved, at der er mange af dine alfamantises familiemedlemmer, der også er derinde, for jeg har været inde og kigge. Ja. Der er sindssygt mange mantiser. Ikke alfa-udgaver, men mantiser. Og så er der de der meget irriterende, som spytter det der på os. Dem skal vi altså have ned. Det er prioritet nummer et at få nakket dem, fordi de ødelægger vores armor. 1, 2, 3. Medmindre du har det her prime armor. Det tror jeg, det har jeg ikke rigtig noget af. Men jeg kan se, den første mantis er lige foran os. Skal vi ikke den bare gå i gang? Jo. Sådan der. Det var ikke et stort problem. Og så ved jeg også, at der er faktisk der er noget drop herinde, noget loot. Men jeg tænker, at vi også bare slår alting ihjel, ikke? Jo. Og så håber jeg lidt, at vi kan komme ind. Det vi skal ind her. Så håber jeg lidt, at vi kan komme ind. Det tjekker jeg ikke. Kan vi ikke komme ind og ud? Jo, det ser sådan ud. Men prøv lige at se. Det er jo bare sindssygt flot, det her. Hold da op. Det må man bare sige. Tager du den skorpion der? Yes. Den er død. Hold op. Sådan der. Så blev der de mørkt. De kommer nu, de der. Okay. Der var nok mange af dem. Kommer de på, mod os, eller hvad? Jeg kan ikke der er en der. Åh, ja. Der er en der foran. Du må hoppe bare ned og nakke løs. Jeg skal nok... det er lige der. Det kan jeg godt se. Har du den? Ja. Okay. Og nu blev billen sur på mig. Okay, den er lidt sindssyg, den her ulv, det må man sige. Eller også er det dig, der er sindssyg. Dig, der slår med de der. Det er dig, der slår med 6.000 DPS. Ja, det tror jeg, det er. Åh, det er fordi, du har de der svær. Åh, 8.000. Ja. Okay, jeg er sådan... jeg har fået torpor på mig i hvert fald. Den skyder efter, den der. Sådan der. Og en 540, de der spytter der. Hold op. Jeg tror lige, at vi tager lige en... På mig. Jeg skal lige have... Den død. Okay, jeg kan godt se, at det kan godt være, at min ser rigtig badass ud, men den er badass. Men jeg tror lige, at Fenris her, han skal lige have lov til lige at komme af med noget af det der poison, han er blevet ramt af. Du kan bare... Ja. Du giver den bare gas, fordi jeg blev altså lige spist af noget. Men jeg tror altså, Emma, jeg tror, vi skal op herop til højre. Kan man ikke komme op herop til højre? Det kan vi se. Jeg tror, at hvis vi skal op og have det der artefakt, så er det heroppe på højre side. Men vi tager og kigger hele hulen igennem, for jeg har faktisk ikke rigtig været her særlig meget. Jeg har kun lige fløjet hurtigt igennem. Ja. Og der ligger en taske der. Er du med? Ja. Har du... Der var en taske. Jeg skulle lige til at hoppe af og se, hvad der var i. Ja, jeg så det godt. Ej, nu kommer det der flotte lys igen. Prøv at se, hvor flotte røde træerne er. Jeg synes virkelig, det er flot. Ja, haps. Åh, der var en. Den prøvede at hoppe op til os. Det kunne den ikke.
Okay, jeg synes, musikken er meget høj. Og jeg ved bare, at desværre så hjælper det ikke noget at gå ud og ændre indstillinger, fordi man kan ikke justere lyden på musikken. Det er måttet. Ja. Det er lidt irriterende, faktisk. Det er træls. Er det ikke herop? Jeg synes, det var herop, at jeg havde set den der. Eller det er så sådan en rød en lige hernede. Nå, det er nok den, jeg tænker på. Men lad os bare fortsætte op i kanten og se, hvad der er, ikke? Skal vi ikke gøre det? Der er en masse... Der er i hvert fald, en masse af de der skorpion-banditter der. Sådan der. Dem nakker du lige, og... Ja, lad os bare tage bilerne også, fordi de bliver sure på os, når det er. Men prøv lige at se. Jeg synes virkelig, at ham der har lavet det her map, han har gjort det en god indsats. Det må man sige. Kom, og skorpionen må du gerne tage, fordi du slår den hurtigere ihjel, så er jeg fri for at blive ramt igen. Hov, slår du på mig, eller hvad? Nej, det var Mantis. Ja, det var også det, jeg mente. Jeg snakkede til den. Jeg bliver kaldt for dyreviskeren. Jeg snakker til dinoerne, også de vilde. Til dyrene. Ja. Det er ikke, fordi jeg er særlig mærkelig eller noget. Ah, den er hernede, den der, jeg tænkte på. Nå. Kan du se, den står dernede, den blå bandit? Ja. Jeg mangler helt seriøst virkelig meget en... Og der har vi en af de der, der spytter på vores armer. Ja. Hopper du? Den tager jeg. Det er meget godt, det her. Jeg, som en stor gentleman, at jeg er, så står jeg i baggrunden og lader pigerne om og klare det hele. Skal vi lige se, om der er noget lækkert i den her? Jeg kan lige se engang. Der er nogle primal læderhandsker. Det var ikke lige noget, eller hvad? Jeg tog Nej. Dem, hvis det er, at vi kan altid dele lootet bagefter. Men primal er jo godt, Emma, fordi de kan ikke gå i stykker. Nej. Det er jo fordelen med primal. Jeg skal lige se, jeg har faktisk fået noget level her. Jeg skal lige se, jeg tror, jeg booster midi damage på ham her banditten her. Sådan. Ja. Det var nok det, der var her. Det kan være, at vi skal ride tilbage, og så sige, at vi vender tilbage, når vi kommer ned igen. Lige om et øjeblik. Ja, vi er tilbage hernede, og det er lidt ærgerligt, at der ikke er det der lys hele tiden. Fordi det snakker vi lidt om, der, mens vi redde hernede af. At det kunne være meget fedt, hvis det var lyst hele tiden. Det er ligesom om, at der er en glitch i mappet. Ja. Det må jeg godt lige få styr på ham, det er udvikleren. Du sagde også, der var et rødt drop hernede et eller andet sted, ikke? Ja. Det kan være, jeg lige skal smide noget gamma på, faktisk. For jeg er ikke sikker på, hvor lyst det her er på videoen. Og så har vi kampmusik igen. Det er bare mig. Det er bare dig. Det er dig, der hele tiden laver ballade. Nu vil jeg altså også slå noget ihjel. Sådan der. Og en fed sø hernede. Og ser det er der godt en sø ud. Hernede? Ja, der er en sø. Og prøv at se ned i vandet, de der fluorescerende ting, der er dernede. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Nå, jeg fortsætter lidt frem og så til venstre. Nu kommer jeg op til dig igen. Okay, jeg fortsætter lidt længere frem. Hvor er du henne nu? Okay, nu er det. Jeg... Nu er det. Du er jeg den går vej, lige der. Ned igen. Ja, du er der. Ja, det er fint. Spring ned der, og så bliver de stående. Nu kan du se søen, ikke? Ja. Jo. Det kunne lidt hurtigt være gået galt. Vi må ikke komme fra hinanden. Hov, der er en taske der. Jeg kigger lige. Jeg sprang ved siden af. Nu kigger jeg mine støvler i stykker. Så får du slået de der dyr ihjel, Fenris. Hvad sker der for dig? Du går nok en skød ud, hvad er du? Fik jeg ikke lige nogle nye støvler i virkeligheden? Eller var det handsker? Det var handsker, du fik, tror jeg. Ja, det var handsker. Ej, Fenris, det er din skyld. Jeg giver dig skylden. De spawner virkelig hurtigt igen, dyrene. Det går virkelig hurtigt. Man kan få masser af XP hernede. Nå, jeg gider ikke at undersøge flere af de der tasker. Lad os lige hoppe ned her i vandet og se, hvad der er den her vej her. Jeg tror ikke, der det er noget. Det lyser. Det skal vi altså lige ned og se. Vi parkerer. Og der var også en mantis. Der er mantiser overalt her. Der er en loot crate hernede. Og der kommer en mantis mere, ja. Jeg skal lige med dig ned. Jeg kommer lige op til dig. Vent på mig. Det er der også. Jeg tænkte nok, der var hemmelighed hernede. Må jeg se, hvad der er? Ja. Yes. Ej. Fed hule, vi har her. Der er en jægerens artefakt. Wow. Det er dem har vi i princippet jo en million milliarder af. Hvad er det her? Og det er bare en muslingskald. Det ser mega godt ud. Ja. Og det der grønne lys i tangen. Ja. Det kan jeg godt lide sådan noget. Jeg kan godt lide, når der er sådan nogle detaljer. Og der var jeg ved at drukne. Det var flot nok. Flot svik. Jeg var så betaget af det hele, så jeg holdt slet ikke øje med mit liv. Skal vi lige se, om der er mere heroppe bagved? Jeg bare slår den der ihjel der. Jeg tror ikke, der er så meget mere. Eller hvad? Kan man komme op her?
Det tror jeg. Bum, bum, bum. Jo. Ja, men det giver ikke... Nej, det gør ikke rigtig noget. Det giver ikke så meget. Der er ikke så meget mere der. Åh, ja. Men der var jo noget med, at du sagde, at du havde set et andet loot crate. Ja, jeg så et rødt drop herhen. Herhenne, sagde hun. Jo, så var hun væk. Nå. Ja, altså, du ikke med? Overhovedet ikke. Nå, der er du. Her. Yes. Hvordan vi nogensinde finder ud igen. Arh, det er heldigvis ikke så stor en hul. Oh, de springer bare afsted, de der... Nå ja, det kan jeg godt se. Oh, der er også sådan en af de der, vi ikke kan lide. Sådan der. Okay. Har du... jeg kigger, og du holder øje. Du holder vagt. Ja. Primal... En blueprint til Primal Kitchen bryststykke. Wow. Jeg har så mange blueprints på alt muligt mærkeligt armor efterhånden, så det er helt uhyggeligt. Det kan man sige, det er, vi har jo det her super enhanced mod, loot crate mod. Okay. Der er en. Og hvad det, er det? Det er Wagner. Jeg ved, det er Wagner. Jeg har set hans video, han har opkaldt hans får efter alle sammen. Det er Wagner, så tror jeg, han har sat mig over Comkeens base. Nå. Og der røg det første får, så øjensynligt. Tror du, der er mere hernede, Emma? Eller var det det? Vi kan prøve at rydde op her. Ja, lad os prøve det. Eller har vi været heroppe? Jeg er lidt i tvivl. Jeg er lidt i tvivl, faktisk. Nej, det tror jeg ikke, vi har. Jeg er faktisk en lille bit smule i tvivl. Og hvad var det? En af de der megalosauruser. Dem har... der er også noget lige foran os her. Den fik spyttet på mig. Det var ikke godt. Den er død. Ja, jeg tror, den ramte ved siden af, faktisk også. Jeg har stadigvæk mit gear. Godt nok. God gødning, Bille. Okay. Okay. Vi fik level. Jeg skal lige putte det på. Der er noget foran mig der. Der er flere af dem. Er du med? Ja, du er der. Siger Fenris, når han får et level. Okay, nu er vi også 2.000 i skade. Men det er jo ikke fordi, i virkeligheden er det ikke fordi, det er så prangende. Nej. Der er også der er kamp herhen. Edderkop mod sådan en spytter. Edderkop mod en spytter. Okay, vi skal lige have spytterne først og fremmest, og så skorpion bagefter. Ja. Er det ikke indgangen, tror jeg, faktisk er hernede? Jeg tror, jeg er nede til højre på den godt her. Ja, men spørgsmålet om det ikke... vi kan nok godt holde hoppe ned, men... Lad os bare tage den lange vej, og så kan vi nakke nogle flere mobs, for de spawner også simpelthen så hurtigt. Så får vi lidt levels på vores dyr også. Så jeg tror, jeg tror, vi skal det hele vejen rundt her, for at komme ned sikkert. Jeg synes, der er lidt langt at hoppe. Stakkels Fenris, det kan være, han slår poterne, hvis jeg skal hoppe alt for langt. Vi skal være gode ved dyrene. Jeg tør godt hoppe her. Og det var ved søen. Nu er jeg nede ved søen igen. Fedt svig. Okay, hopper vi ned her og her. Let og elefant. Du hoppede lidt smartere, kan jeg se. Jeg hoppede bare ned der, hvor du gjorde. Jamen, det er fordi, at Fenris er blevet svedig, så han skulle lige have en skyller her. Det siger vi bare. Det er altid godt at blive vasket. Ja, det var i hvert fald ikke fordi, at jeg kejlede rundt og ikke ramte rigtigt. ja. Nå, men er det ikke bare det? Jeg tror, vi skal prøve at finde udgang igen. Jeg tror ikke, der er flere spændende ting herinde, hvis jeg skal være helt ærlig. Men det er også været udmærket, og nu har vi fået udforsket hulen i vores egen baghave, hvilket måske også er på tide. Taget betragtning af, at det her episode nummer 23, jeg er i gang med nu. Så er det måske en meget god idé. Hvis det var. Det kunne være, at vi lige skulle se, hvis du har lyst og tid, så kunne vi lige eventuelt lige se, om der skulle være nogle tribesfolk herude, for jeg er faktisk ved at løbe lidt tør for tribesfolk. Jeg navgiver nemlig mine efter folk, der skriver gode kommentarer. Eller noget andet. God kommentar, kan man sige. Men, så vi kan eventuelt lige gå lidt på jagt, og så se, om vi kan... Finde nogen. Fordi hvis vi kan finde nogen, så er det her omkring. Så vi ses lige om et øjeblik, når vi enten har fundet nogen, eller opgivet og taget op i basen. Og vi er tilbage igen, og vi har ikke fundet nogen trialsfætter, men vi har fundet en kæmpe dodo-ting. Og jeg har faktisk ikke sådan en kæmpe dodo-ting, så skal vi ikke bare prøve at få den til at blive vores? Yep. Jeg har været oppe i basen igen, fordi den skal have grøntsager, og heldigvis så har vi jo gang i lidt grøntsagsproduktion, så den får lige citroner. Det kan du godt lide, ikke også? Jo, det kan jeg i hvert fald godt lide. En wild. Der troede jeg lige, at der kom en... Jeg troede lige, det var en anden mantis, der lige stod der. jamen, så har vi fået sådan en prime dodo der.
Ah, hvor er den fin. Hvad skal vi kalde den for, mon? Skal I have lov til at foreslå det, eller skal jeg... Skal jeg finde på noget, måske? Måske skal den bare hedde det her. Det tror jeg vil være et rigtig godt navn. så vil jeg huske på, at det var her, hvor jeg var på tur med Emma. Skal du ikke prøve at ride på den? Nå, jamen skal den ikke have sadel? Nej. Ah, fedt, fedt, fedt. Det lagde jeg ikke engang mærke til. Ah, den er ikke så crazy lige nu. Wow. Så skal du prøve vores. Ja, den er virkelig hurtig. Jamen, den skal jo bare have nogle levels, kunne jeg forestille mig. Hvad har den i movement speed? Ja. 150. Det er virkelig et skrald dyr, bortset fra, at det er et sjovt dyr. Vi skal have dig op til basen. Jeg tror, Emma, at skal vi ikke sige, at vi finder dig ned til vores portal? Forhåbentlig alle sammen i live, og så ses vi op i basen lige om et øjeblik. Og vi er kommet tilbage op i basen igen med Emma-baben gang 2. Og Fenrisulv og den alfamantisen uden navn. Jeg tror, det er Sirx, ikke? Jo. Nu, prøv lige at stå stille. Kan du lige stå stille? Jeg skal lige se en gang. Hvad plejer han at skrive Sirx? Nej, det gør han ikke, vel? Bare SC, tror jeg. SC, ja. Og så kalder vi den det her. Det er fordi, at nogle gange, så har folk, når de skriver til os, så jeg bliver kaldt for Svin, og Sirx kan blive kaldt for Sick. Og det er selvfølgelig, fordi man måske er lidt svært ved at skrive vores navn eller noget. Jeg ved ikke, det er også ligegyldigt. Vi synes i hvert fald, det er lidt sjovt. Vi bliver ikke sure over det, medmindre man kan se, at det er helt med vilje, og folk bare vil være dumme. Men, så nu, Sick, nu har du fået lidt hjælp med at få navngivet den her. ja. Jamen, det var mega hyggeligt at have dig med nede i hulen, Emma. Vi må snart lave noget igen. Ja. Yeps. Så tusind tak for det, og så håber jeg, at du kommer trygt og sikkert hjem til din egen base gennem gaten der. Og så ses vi, ikke også? Jeps. Hej hej. Hej hej. Så er Emma sendt godt hjem, og jeg står her med Emma-baben, forklædt som en kæmpe dodo og Fenris-ulv, og det har været en rigtig hyggelig episode, synes jeg. Det var sjovt at lige være en tur ned og kigge ned i den der hule der, og det var ikke fordi, at lute vi fik var noget synderligt, det var faktisk lidt skrald. Men derfor var det stadigvæk en rigtig fin og hyggelig tur, og jeg kan rigtig godt lide at lave noget sammen med andre mennesker. Så fedt, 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 at Emma hun lige gad at tage med. Til dig, der har kigget med, så vil jeg sige tusind tak, fordi at du så med. Jeg håber, du kunne lide det. Husk at trykke på like-knappen, hvis du kunne. Og ellers så ønsker jeg dig bare en sindssygt fed dag, og så ses vi lige pludselig. Hej, hej!